Danske elever skal tage 5 læse, matematik, naturfag og engelsk. Derfor vil vi, at lærerne skal have mere uddannelse, og de mindste børn skal have 6 timers skoledag, og lærerne skal også have 900 timers ekstra læsevejledning. Vi ønsker danske børn at få en god uddannelse, og lærerne skal lære længere og bedre uddannelse, fordi at børnene er Danmarks fremtid, og de skal konkurrere med andre lande, som også er meget dygtige. Det er værd at tage med i vores overvejelser. Danmark skal være blandt de 10 lande, hvor man lever længst. Derfor vil vi sundhedstilskud til danskerne, effektivt beredskab og supersygehus. Vi vil gøre Danmark til et rigere samfund gennem gode uddannelser, bedre forhold for iværksættere og attraktive rammevilkår for virksomheder. Ding-a-dang-dong, let's rock that sound. Everybody hear what's going down. Vi skal være verdensmester i demokratisk organisation. Derfor vil vi sænke kriminaliteten og sænke antallet af ikke-vestlige indvandrere. Dang-dong in the stadium.